Goddag Jakob. Vi er taget ind til byen for at lave en urtehave. Kan du lige fortælle mig, hvordan man gør? Vi er taget ind til Aarhus Centrum, for at lave et rigtig fint bed. Først så kontakter man David Hansen. Så ved han lige, hvordan man skaffer sådan nogle virkelig gode pallerammer, som man ellers skal betale dyre domme for i Bilka. Dem har David skaffet helt gratis. Så bagefter så kontakter man den lokale bondemand, som har noget plastik i overskud. Hvad skal man bruge det plastik til? Jamen det skal vi så lige få kassen med indvendigt, så den ikke bliver fugtig og ødelagt af det jord, som vi kommer i til sidst. Okay, hvordan gør man det? Må vi se? Ja, der tager man sådan en god, solid hæftepistol, og så sætter man hæfteklammer i, for at gøre plastikken fast. Det fungerer sådan her. Vi har allerede snydt lidt på forhånd, så vi har en kasse herude, der er fuldt foret hele vejen rundt. Hvordan kan det være, at der ikke er plastik i bunden? Jamen der skal man lige sørge for, at der ikke er plastik, for at vandet det kan komme ud, så det ikke samler sig og bliver til sådan et sumphul. Så enten så skal man tage plastikken helt væk, eller også så skal man lave en masse huller, så vandet kan komme derfra og ikke drukner planterne. Sådan. Vi laver lige den her færdig, og så ser vi næste skridt om lidt. Nå ja, hvor langt er... Nu har vi fået sat dug i. Yes, så er det blevet foret. Så skal vi have noget jord i. Der har vi taget en god blanding af noget godt gammelt havejord, som er vokset til. Og så har vi været ude på genbrugspladsen og hentet en gratis kompost, som man ikke skal bruge for meget af. Kun en lille centimeter. Så er der gødning. God gødningsværdi har vi fået at vide det ud. Yes, og det er blevet blandet. Og så skal det bare i. Så skal det bare ned. Stop ned på. Det er spændende, om vi har nok.